starte? Den starter, ja. Hej, jeg hedder Niels Goldschmidt. Jeg har lige reddet hele runden. Det første er altså ret nemt. 1, 2, 3. Så begynder det at være lidt tricky ved femeren, som er en kombination, hvor man skal ramme en linje. Og så er det ellers forward. Jeg synes, det var svært at nå tiden, selvom det var plan grund. Så er der noget tricky herinde i skoven, hvor vi har dybe landinger til smal. Og så kommer den svære herop, hvor der er tre galopspring op, op på bakke, og så tre over til en meget 1,35 høj bus, der ikke er særlig høj og bred, eller bred og lang. Og jeg valgte at tage op og gå på fire, så passer det smukt. Dem, der prøver på tre, får et meget stort galopspring, eller skal de accelerere så meget, så de får et uheld. Og så synes jeg, resten er faktisk ret nemt. Jeg har en dyb landing med 90 grader ned. Men der ved min hest godt, den skal stoppe, når det går nedad. Mens dem, der er heste, der løber, de får vanskeligheder der. Men resten var bare at ride lige ud. Hvordan er banen her i det hele taget at være? Smuk og flot. Og da jeg kom over, troede jeg ikke, det var kuperet, men der er jo virkelig lidt bakke og så videre derude. Vi savner en rigtig dyb landing eller noget af den stil. Men ellers var det altså de smukkeste forhindringer. Jeg tror også, det er de bedste forhindringer, der er plukket fra hele Danmark for. Vi har jo set den før, hist og pist. Tak. Jamen, tak for det.